Nogen siger, jeg lyder lidt deprimeret her i starten, så tidligere på RC. How the fuck is that cow music? Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian, bringer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag, der vil jeg forsøge at male selveste Johnny Gade. Hvad så, Johnny? With a trigger. Åbenbart, hvad fanden er det? Det er mit håndtegn. Er jeg ikke sej? Nå, okay. Men godt at have dig i studiet. Jeg hedder Johnny Gade. Hvorfor nævner du dit navn igen, når jeg allerede har nævnt det selv? Og hvor du er her i København som baggrund? Dumpede du geografi for ikke at kunne kende dit eget land? Og jeg vil ikke have, at TV3 lige pludselig spørger, om jeg bliver med i Diva i junglen. Jeg må hellere lige tune bitch-moden lidt ned. Hvad laver du ellers i din fritid, Johnny? I min fritid, der spiller jeg trommer. Nå for søren, jamen lad os da høre. Baby, jeg vil med dig sydpå. Ah, okay. Jeg forstår. Du spiller på folks trommehænder med dit lorte musik. Nice one. Johnny? Hvad laver du inde i mit skab? Johnny, det går altså ikke, at du stifter venskab med et skab. Du skal ud i den store hvide verden og finde nogle rigtige venner. Eller hvad fanden ved jeg om venner, når jeg brugte hele min barndom at blive venner med en vaskemaskine? Det kunne være, at vi kunne hjælpe hinanden med det her problem med at snakke med objektet, siden vi har været i samme båd. Synes du, jeg fortsat mangler arbejde med noget? Almen høflighed, når man er gæst hos en anden person. Ja, men skab kan jo ikke snakke for helvede! Men ja, almen høflighed, det er selvfølgelig noget, jeg burde arbejde med. Lad mig prøve at hjælpe dig med at finde nogle venner. Har du ikke nogen talenter, der kan hjælpe dig med at føre dig til nogle venskaber et sted? Vent lige. Jeg kender dig fra en musikvideo. Jeg troede, du var en fuldvoksen mand, Johnny. Og så render du rundt i kyllingekostyme og leger med legetøj. Har du nogensinde tænkt dig at blive voksen? Jeg gider ikke rigtigt. Nej, det er sgu heller ikke altid, jeg gider. Det er jo derfor, jeg har en kæreste, der går den alt arbejdet for mig. Ej, min kæreste, hun er virkelig elsket. Hun har et virkelig ambitiøst liv. Ved du, hvad hun laver lige pt? Spiser pandekager, de siger nam nam. Hey, Johnny, ingen tykke jokes her. Min kæreste, hun er den flotteste pige i verden. Lille spejl på væggen der. Fortæl mig, hvem den mest ægle er. Du er da godt nok sødt. Tak. Hey, du skal fandme ikke stjæle min kæreste. Hvad er der gået galt i dit eget forhold? Fordi jeg skal simpelthen tisse så mange gange i løbet af en beef. Nå ja, det var jo bøf og blowjob dag forleden. Jeg ville fandme også være træt af, hvis jeg var en kvinde og fik engang pisse ind i munden, hver gang jeg var ved at give dit blowjob. Men seriøst, Johnny, du er voksen, og du bliver nødt til at være en rollemodel. Hvad kan du give til de små børn, der ser med? Jeg er 5 gram for 100 kroner. Men jeg er til gengæld en god rollemodel for børn. Der kommer simpelthen flere sådan om dig, og så er du midtpunktet. Ja, altså jeg skaber jo grin og glæde for de her børn, fordi jeg har god humor. Det var alt for denne video, drenge og pæ. Jeg håber virkelig, videoen gav jer godt grin. Hvis den gjorde, så husk endelig at smide et stort fedt like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge mere op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Bare lige, så vi har det på det rene, ikke? I synes, jeg er sjov, ikke? Nej. Okay.